Brunsviger er det, der er en fynske nationalspis. Vi elsker simpelthen at have brunsviger herovre på Fyn. Og der er ikke nogen andre steder i hele verden, at de kan lave brunsviger, som vi kan på Fyn. Det er sukker og kage, og det smager hammerne godt. Og en lille drog kaffe til, det går heller ikke Det kan vi altid godt lide. Oha, og det er lige en kop e i det Nu tager jeg lige en bier, så vil I kunne se på mine øjne, at jeg elsker brunsviger. Hold nu op, hvor det godt. Og det er det ved at lave. Vi elsker det her over på Fyn.